Hej, mit navn er Morten fra Aarhus Osteopati i København. Jeg vil gerne snakke lidt om stofskifte, og i dag skal vi snakke lidt mere om lavt stofskifte. Stofskifte er jo i virkeligheden tændingen til vores batterier og celler, som det, der skaber vores energiudladning. Så stofskifte har indflydelse på alle celler i hele kroppen, og det vil sige, at det er sådan en tændingsbatteri, som øger vores produktion af det, man kalder ATP, altså energi. Så helt basalt set, så er det egentlig vores forbrænding i hvile. Hvor meget forbrænder vi, når vi ikke laver noget? Og det er det, man måler på, og så måler man jo på de to stofskiftehormoner, som man kender som T3 og T4. Og de er altså reguleret op fra vores hjerne, noget der hedder hypotalamus, og de sender altså nogle stimulerende hormoner, eller indebærende hormoner, ned til vores skjoldmuskel, som ligger her i starten af halsen, og på forsiden af halsen. Og når de så er udskilt, så skal de altså ud og regulere alt i hele kroppen, stort set mavetarmsystem, hjerte, lunger og lever og så videre, og muskler og knogler og så videre. Så der er mange ting, at stofskifte har indflydelse på, og derfor kan det også give rigtig, rigtig mange symptomer. Og lavt stofskifte er sådan ofte karakteriseret ved meget, meget træthed og muskelproblemer, hovedpiner og vægtøgning. En masse forskellige symptomer, som også kan bævre lidt over i nogle andre diagnoser, fordi stofskiftet ofte er en medfølger til mange lidelser. Stofskiftet er ind over alting, så når du skal træne, jamen, så skal du øge stofskiftet. Når du er syg, så øger du faktisk også stofskiftet. Og det er også det, der gør, at vi bliver varme og får feber og sådan nogle ting. Så der er mange ting, at stofskiftet skal være ind over og regulere. Og der er også mange typer af mennesker, som får lavt stofskifte. Det er unge mennesker, kan få det af autoimmune årsager, også det, der hedder Hashimoto, som angriber vores skjoldmuskel selv, det er altså immunsystemet, der gør det. Man kan også få det efter graviditet, man kan også få det på grund af overvægt og stress efter stress og perioder. Så i virkeligheden, jamen, så er der mange ting, der kan influere på, hvordan vores stofskiftehormon kan man sige, virker i kroppen. Så årsagerne ligger mange steder, som jeg sagde, stress, vores stresshormoner kan undertrykke kommentering af stofskiftet over en længere periode selvfølgelig. Vi har også kost og fordøjelse. For det første, hvad indtager du? Får du de nødvendige substanser, der skal til for at lave T3 og T4? Eller kan du optage dem godt nok? Godt, hvad du får dem, men kan du optage dem og bruge dem godt nok? Der er det jo at spørge til, hvordan det fungerer dernede. Så er det også den genetiske komponent. Er det noget, som er arveligt? Er der en arvelig komponent? Men man skal huske med genetik, at det er kun, når vi lader pistolen, genetik lader, og det er altså miljøet, der trykker på aftrækkeren. Så det er ligesom herude i omgivelserne, det du udsætter dig selv for, der er ligesom det, der trykker på det gen, som så kan komme til udtryk i hver enkelt. Så er der også immunsystemet. Immunsystemet er jo det, der er lokaliseret i hele vores krop. Det ligger i vores hud, muskler og knogler. Det ligger i alle væv, organer, slimhinder, bihuler, næse, ører, hals, mund, spiserør og hele mavetarmsystemet, nyre og blære. Så der er mange steder, man skal kigge på. Alle de systemer skal man faktisk screene for at se, okay, er der problemer? Har der været problemer? Og er det noget, der belaster kroppen og dermed reguleringen af, om vi skal tænde for mere energi? Fordi stofskiftet kan også, ligesom vi kender det med diabetes, også være en konsekvens af, at vi skal bruge det meget, og så kan følsomheden for vores stofskiftehormoner altså falde, hvis der er et stort behov. Og det kan komme af mange ting. Så behandling retter sig mod screening af alle systemer i kroppen. Det henvender sig også til stress, hvilket kan være psykisk, men det kan også være fysisk stress, træningsmængder, for lidt træning, for meget træning. Det kan også være, at vi har kemisk stress og meget inflammation i forskellige slimhinder. Så fordøjelse, kost, som vi snakker om, hvordan fungerer den? Kan vi optage godt nok? Skal vi skrue ned eller op for fødevarer? Og så handler det om den generelle, kroppens generelle evne til at kunne hele sætte, er den til stede? Er der for meget knald på systemet? Er der sygdomme, de har fået i medicin, der kan influere på hvordan at vores krop den heler selv? Så lidt overordnet her om lavt stofskifte, og er der nogle spørgsmål, så kan man jo altid ringe til vores hovednummer. Det her var lidt om lavt stofskifte. Tak for i dag.